Hej, jeg hedder Ami, og jeg er 20 år. Og i dag, der er det onsdag. Og jeg kan virkelig ikke forstå onsdag. Jeg synes, onsdag er sådan en mærkelig dag. Det er bare så mærkeligt. Sådan i går, der var det tirsdag. Det var starten af ugen. I morgen er det torsdag, det er snart weekend. Det er bare så mærkeligt det der med, at onsdag er placeret så irriterende centralt midt på en uge. Eller sådan. Det er så mærkeligt. Jeg synes, der er en irriterende stemning over onsdag. Men i dag der er det onsdag. Jeg skal i skole. Jeg går i 3.G, så jeg er meget snart færdig med gymnasiet. Det er rigtig dejligt. Jeg glæder mig rigtig meget til sådan at komme ud og erobre verden. Men som sagt, i dag er det onsdag, og jeg skal i skole. Men i dag har jeg tænkt mig at finde ud af, hvorfor onsdag er sådan en irriterende dag. Om jeg er den eneste, der har det på den her måde, eller om folk godt kan lide onsdagen. Hvorfor de kan lide onsdagen. Det har jeg tænkt mig at finde ud af i dag. Hvad falder jeg ind, når jeg siger onsdag? Jeg synes, det er en lidt kedelig dag. Den ligger sådan lige midt i ugen. Der plejer ikke rigtig at ske så meget på en onsdag, synes jeg. Ja, ugen er halvvejs, så det er sådan der. Det er også meget godt. Jeg synes i hvert fald, den er orange. Sådan mandag gul, tirsdag grøn, onsdag orange. Ja, orange, det er sådan lidt varmt. Hvad tænker du, når jeg siger onsdag? Sådan en dag, der er midt i ugen. Den er ikke sådan lige efter weekenden, men heller ikke lige før weekenden. Den er også lidt god, fordi mandag er værre. Mandag er altid værre. Mandag er værre. Men onsdag det er bare sådan en lidt ligegyldig dag. Der sker aldrig rigtig noget. Folk er altid trætte om onsdagen. Jeg tror ikke, jeg har nogle specifikke tanker om onsdagen. Hvad tænker I egentlig om dagen onsdag? Jeg kan meget godt lide onsdag. Meget hyggelig dag. Jeg har samtidig sådan en stemning af, at der er lang vej igen. Folk er lidt glade om onsdagen, synes jeg. Det synes jeg, folk er lidt sådan, yes. De er gladere end mere om tirsdagen i hvert fald. Ja. Jeg synes, det er en pissefed dag, fordi så er der 2 dage til weekenden. Men du synes ikke, det er irriterende, det var starten af ugen i går? Jo, det synes jeg faktisk. Jeg synes faktisk, den er positiv, fordi det går i den positive retning. Jeg synes, at onsdag det er en meget mærkelig dag, for det er midt på ugen, og det er stadig lidt starten af ugen, men samtidig så er der kun 2 dage til weekend. Dagen onsdag, det er midt på ugen, så har man overstået det værste. 2 dage tilbage i skole, så er det weekend. Hvad tænker du, når jeg siger onsdag? Hvad jeg tænker, når du siger onsdag? Olinsdag. Ja, det er en meget mærkelig dag. I går var det næsten lige været weekend, og i morgen er det næsten weekend. Undskyld mig, stille dig et spørgsmål. Jeg tænker, at onsdag er min 3. yndlingsdag. Hver onsdag skal jeg hente en lille dreng, der hedder Ben fra vuggestuen. Så jeg tror, det er sådan en definition af hverdag på en måde. Når man har fri onsdag eftermiddag, så er man kommet over halvvejs. Og det er en fantastisk følelse. Meget tæt på fredag, men alligevel ikke. Det er en sørgelig dag. Det er en sørgelig dag. Hvis man tænker, at det allerede er lille fredag i morgen, eller i torsdag, så er det jo faktisk næsten weekend på en onsdag. Dagen onsdag for mig er midten af en uge. Sådan der. Det vil sige, at jeg er kommet væk fra starten af ugen, og jeg er på vej ind i en dejlig weekend med lækkert sol forhåbentlig. Det er sådan, den næste, altså mandag nok den værste, så kommer onsdag. Lige nu er jeg ikke super glad for dagen onsdag. I hvert fald, man føler, at man har... Så nu er vi halvvejs, nu er vi der snart. Så. Jeg har det på samme måde. Okay. Det er okay. Ja, onsdag er okay. Jeg kan virkelig godt lide onsdag, fordi så er det snart weekend. Da jeg tog i skole i morges, der havde jeg besluttet mig for, at jeg ville finde ud af, hvad andre mennesker synes om dagen onsdag, som jeg selv synes er en helt vildt irriterende dag. Og det har jo vist sig, at folk har helt vildt forskellige opfattelser af, hvad onsdag det er for en dag. Og jeg synes, det er helt vildt fedt at kunne tage udgangspunkt i noget så enkelt som en hverdag. Og bruge det til at påpege, at vi mennesker har helt vildt forskellige opfattelser af forskellige ting. Og jeg tror, at hvis vi havde en større tolerance over for de her forskelligheder, så ville verden se meget anderledes ud, end den gør i dag. Men onsdag det er en lortedag, og det kan vi ikke komme ud af.